Skriver du stadig dagbog? Eller, men det er begyndt på igen. Man kan ikke, der er ikke nogen mus. Prøv lige at tage en bid mere, så kan jeg bedre lige høre, hvad du siger. Man kan ikke sætte mus til. Nu kan jeg høre det. Hvad siger du? Vi skal hygge senere, ikke? Lave gløgg og spille julemesterskaberne. Jo. Halløj! Har du tænkt at holde jul her i år? Det er en velkomst. Sover du ordentligt? Du ser herrens ud. Tak for det. Hun ved ikke noget. Jeg vil heller ikke have, hun skal vide det. Ved hun det ikke? Det er fandme også utroligt, hun kommer, når hun ikke er inviteret. Det er fandme som en arbejdslejr. En livspartner, det er noget af det vigtigste i verden. Det kan jeg jo roligt sige, fordi jeg har haft mange. Ja, se hvordan det gik. Hvad er det, der foregår? Hvad er det med dig? Mor er syg. Hvorfor helvede har du så ikke fortalt mig det? Jamen altså, hvad fanden havde du tænkt dig? Jeg havde tænkt, at vi tre kunne finde ud af et eller andet sammen. Det er din sidste jul. Hvorfor kan vi ikke hygge os? Hvorfor kan vi ikke finde ud af at tale sammen? Og hvad med din mor? Hvis du skulle spørge hende. Spørg hende, hvordan hun har det. Det er sgu da ikke sådan, man saver. Du har ikke engang spurgt mig, hvordan jeg har det. Alting handler fandme om dig hele tiden og altid. Hvad er det her? Min gravsten. Altså, jeg kan jo godt lide det der lidt rustikke. Eller hvad? Hvad siger du? Ja. Jo. Ja.